¿Ya? Nå, I får mig lige sådan helt sengeklar. Jeg er gjort mig klar til at gå i seng og sove. Klokken er lidt over 10 her fredag aften. Jeg fortalte jo her tidligere, at det var min lange dag, så vi kom mega sent hjem. Og pigen spiste aftensmad med det samme, røg på hovedet i bad. Direkte i seng. Og sov allerede. Jeg har 7 sov i hvert fald. Så det har været en mega stille aften for mig, noget det ikke har været i 100 år. Så jeg har brugt aftenen på lige at få ryddet op og få gjort klar lidt til fastelavn. Og lidt til Halloween. Nej, ikke til Halloween. Blæh. Valentinsdag. Det er jo valentinsdag og fastelavn den 14. februar, altså samme dag. Men det fejrer vi ikke her. Så jeg har valgt, at vi fejrer valentinsdag i morgen. Og jeg har lige gjort, skal jeg lige vise jer det. Jeg har lige gjort lidt klar her. Pigerne får sådan nogle bamser. Og i stedet for at pakke dem ind, har jeg viklet dem ind i elastikker. Vi plejer at gøre det med vores dyr. Så nu skal de befri de der bamser der. Det er nogle smilbamser. Og de her, dem har jeg købt i BR på nettet. Man kan jo ikke handle ind lige nu. Men noget af overskud for bamserne går direkte til Smilfonden. Og vi har jo medlem af Smilfonden, kvæg, service, handicap. Så derfor så får de sådan en, og så vil jeg lige putte lidt søde bamser op. Og så har jeg selv købt til mig selv og til pigerne nogle fine lille tulpaner. Har lige gjort klar, og så er jeg stillet klar her til at lave. Ja, vi har haft et par år. Jeg tænkte, det vil bruge til maden, morgenmad. Så jeg har fundet sådan en lille hjerteost. Det kom til noget toastbrød. De kan godt lide for toastbrød. Og så plejer jeg godt at kunne lide æg. Så jeg tænkte faktisk på, om jeg kunne lave ægget i et hjerteform. Det ville være sødt. Men ellers har jeg prøvet at rydde op. Jeg prøver nu lige at se her. Jeg har prøvet at rydde lidt op. Så er jeg lavet klar til en morgenaktivitet. Også fordi det er jo fastelavn i overmorgen. Jeg tænkte, de kunne farve lidt fastelavnstegninger. Ellers har vi også lidt maskeklip og pynt her. Og lidt sådan terpentiner, eller hvad det hedder. Vi har jo pyntet op til fastelavn. Den lidt pigernes fastelavnsris står her. De mangler selvfølgelig at blive pyntet med deres gaver. Det er det første i morgen, de skal gøre det. Og så har jeg også fundet vores gamle tønde. Vi har haft sådan en evighedstønde, vi har haft et par år. Nu har lige pyntet så lidt sådan lidt på. Men den skal vi simpelthen slå i stykker. På søndag til fastelavn. Nu har den også fået, vi har heller ikke kunnet købe en ny, for jeg har ikke tænkt over det, men det gør heller ikke noget, så køber vi en ny til næste år. Aha, den er fin og god. Det er ikke fordi, vi sådan holder valentinsdag, men jeg har tænkt mig at gøre bare lidt hyggeligt ud af det. Det er jo min valentins, jeg elsker mine piger, selvom de lige så tit driver mig til vanvid, så er de mine lækre, lækre, lækre tøser. Og jeg har jo også hende her, skal jeg lige se, om jeg kan finde hende. Hej Coco. Hej. Du er der, ikke også? Ja. Du er også min lækre pige. Men nu vil jeg altså gå i seng. En klokke bliver for mange, for jeg er blevet for god til at sidde. Det der Netflix der, det fanger mig simpelthen. Lige nu er jeg ved at se The Blacklist, men jeg har simpelthen set så mange serier, at jeg ligesom bare bliver så afhængig af, at jeg bare ser næste afsnit. Så jeg kommer til at gå for sent i seng rigtigt. Dum man. Rigtig dum man. Men nu med at gå i seng, så vi kan være klar til valentinsdag i morgen. Godnat. Vi ses. Godmorgen for valentinsdag her. Er I friske? Hej Haley. Ja. Glædelig valentinsdag. Zoe. Glædelig valentinsdag. Og prøv at se, der er elastikker på. I skal befri en hund hver, og så må I få den. I skal befri den. Kan I det? Befri en hund. Ja. Er de fine? Ja. Det er nemlig svært. Jeg er næsten befri den.
I er dygtige. Der er stadig nogen på, er der ikke det? Hernede? Nå. Han er fjollet, hva'? Har du befriet den? Ja. Nej, jeg er stadig nogen på. Hey, prøv at se på dit ben. Prøv at stille dig. Prøv at fjerne bamsen. Og så kig på dit ene ben. Kan den også sidde fast på dig? Ej, hvor fjollet. Den er helt elektrisk. Nå, er det en sød, fin vavse? Må jeg se din hund? Åh, hvor er han sød. Hvad skal de hedde? Min skal hedde... Jeg vil... Gilbert? Jeg vil... Ej, søde nogen. Kan du godt klikke mere? Skal vi lege, står der? Kan du... Jeg vil gerne klikke mærket af, det vil jeg gerne. Ja. Smil for den. Til dem, vi nogle gange har været på tur med. Kan du huske det? Nej, jeg kan ikke. Jeg har lavet sød valentinsmorgenmad med hjertetoast og hjertespejlæg. Og croissanter og æbler. Har jeg lavet te og så juice til mig. Ser det lækkert ud? Det er så fint. Mam. Prøv lige at se den her morgentur, vi er på i dag. Det er ekstremt mange frostgrader her til morgen. Men vi er alligevel gået, så jeg har taget mit kamera med. For at øve mig på at tage billeder. Jeg har lige solen lige i hovedet. Jeg ved ikke, om jeg egentlig har delt det mere, men til maj, tror jeg nok, det er, eller til august, du kan ikke huske det, der har jeg tilmeldt mig et online fotokursus. Og det gør jeg, har jeg gjort, fordi at jeg har længe overvejet det. Jeg har haft mit, så lige det var faktisk det, jeg startede på at filme med, mit spejlreflekskamera her. Det har jeg haft siden 2012, tror jeg. Og jeg elsker at tage billeder, det har jeg altid gjort. Det var også derfor, jeg begyndte som YouTube. Jeg har altid taget mit kamera med. Og taget billeder og filmet, har altid gjort det. Altid gjort det. Jeg elsker det. Lige siden jeg fik min første kamera som 12 år, jeg har altid taget billeder af alting. Derfor har jeg valgt at tilmelde mig det her online kursus. Fotokursus for at lære at bruge mit kamera og for måske og en dag at kunne tage billeder af dig, lige præcis dig, hvis du kunne tænke dig at få taget billeder af mig, sådan rigtig flotte, smukke billeder, hvor jeg har lært at redigere dem ordentligt og bruge indstillingen på mit kamera, for det kan jeg ikke nu, og det glæder mig helt vildt meget til, så derfor så er jeg mit kamera med nogle gange. Jeg tænker, nu hvor det frost er og solen var der, nu ser jeg, nu vil jeg øve mig lidt. Så derfor har vi været ude her på den her smukke eng. Er der is lige der? Ja. Ej, hvor sejt. Og tag nogle billeder. Og se, hvordan de bliver. Skal vi prøve at se? Er der ikke også is lige der, Hayley? Lige der længere foran. Lige der. Ja. Men der er iskrystaller der. I må godt tage en op, hvis vi... Men vi fejrer jo valentinsdag i dag. Jeg har lavet boller. Men ikke hvilke som helst boller. Ja, det er boller. De er faktisk røde, men det er lidt svært at se. At de røde der kæder så meget. Men er de søde? Og hjerteboller. Nu giver jeg lige hjerteboller til pigerne. Jeg har et hjerte til min hjerter. Zoe så dem med... smør på. Værsgo. Og Haleys er den uden smør. Værsgo. Hjertepiger. Er det en god bolle? Det var godt. I kan bedre lide mine boller end alle andres, eller hvad? Ja. Mums. Kan du se noget på mig? Ser jeg anderledes ud? Hvordan ser jeg anderledes ud? Ja, jeg plejer. Og du kunne se det med det samme.
Nu jeg kan se din tænderrød. Min tænderrød? Ja. Jeg har som sagt ikke så lidt tæt på. Nå, det jeg gerne vil, det er, at jeg vil gerne kysse jer på kinden, og så vil jeg gerne tage billeder af det. Må jeg kysse dig der? Kig på telefonen, så tager jeg kysser det her. Stå helt stille. Ja. Og så kysser jeg Zoe her på den der side. Jamen, okay. Jamen, jeg har jo lige kysset hende der. Nej, jeg skal lige kysse. Og må jeg ikke lige få lov til at kysse dig? På den anden side. På den anden side. Er du klar? Nej. Prøv at blive stående. Kig på mig. De sødeste kyssepiger. Okay. Nu skal jeg tage billede af mine piger. Hvad har du fået på? Skal du så også kysse mig nu? Hvor er jeg fin! Jeg vil gerne kysse mig. Hayley vil gerne kysse mig også. Nå Hayley, hvad har du fået på? Læbestift. Okay, det er den der, ja. Prøv at vente. Jeg skal lige, Kayley skal lige kysse mig. Prøv at kysse mig på kinden, Hayley. Det er fint. Jeg bliver så fin. Vi er ude og gå tur igen. Vi har simpelthen bare hygget derhjemme. Jeg er ekstra vildt sødt af, så det betyder, at pigerne skal tidligt i seng. Især også, fordi de ikke så mildt sødt i går. Jeg tror da, de kommer til det morgen. Men så nu lufter vi koko. Jeg har lige lavet lasagne, og den er inde i ovnen. Så jeg tænkte, vi lige kunne nå at lufte. Hvem kan vi nå at lufte? Koko! Inden vi skal. Åh, jeg vil gerne holde dig i hånden. Jeg vil gerne holde dig i hånden. Hov, hvad er det, du har på kinden? Vil det? Jeg tog billeder, hvor jeg kissede dem, hvis det var så sødt. Har I set, at jeg har delt en TikTok med vores hjerteboller? Jeg har også skrevet om det på Insta. Jeg tænkte faktisk på, om der er nogle forskellige ting, jeg har begyndt at overveje. Det ene er at lave merch. Jeg har prøvet, men der, hvor jeg har lavet merch, det kan jeg simpelthen ikke få jer til at se. Jeg har faktisk lavet mega meget tøj med merch med billeder på os. Men jeg kan simpelthen ikke få det frem, så I kan købe det. Men jeg har set, at man kan lave... Ja, du vil gerne have mig hånd. Men jeg har set, at man kan lave det over YouTube. Og så har jeg faktisk også overvejet, at man kan lave sådan et membership op, eller sådan en solnedgang. Hvor at I vil kunne få sådan noget ekstraordinært, hvis vi laver det. Hvor membership vil så betyde, at I skulle betale et månedligt gebyr, eller månedlig betaling. På det ved jeg ikke, 50-30 kroner, I don't know. Men så vil I måske kunne få noget at overveje. Det er ikke noget, jeg ved, men I må godt lige skrive til mig, hvis I synes, det er en god idé. Så vil I måske kunne få nogle lives. Måske en live om måneden, hvad siger du til det? Kan... Nå, undskyld, afbrud den. Det, jeg vil sige, det var, at jeg overvejer at lave sådan et membership medlemskab, hvor I som seer kan vælge at betale et månedligt gebyr, og så får I noget ekstraordinært. Og jeg ved ikke, hvad det ekstraordinære det skal være endnu. Noget at overveje. I må gerne skrive på Instagram, om I synes, det er en god idé at lege. Men det kunne fx være, hvor jeg går live en gang om måneden eller sådan noget. Måske kan det være en meet and greet. I don't know. Det kunne være, det ved jeg ikke. Vi fik lavet et eller andet merch, som jeg ikke lige ved, hvordan jeg gør, som der kan være sådan noget giveaway på. Og ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Måske, jeg ved det ikke, men ekstra videoer, ekstra materiale, ekstra ting. Ekstra personlighedsting for den her unge dame, som har neglelak på læben. Men hvad vil I sige til det? Vil I give og betale? Har I råd til at betale? Må I betale for jeres mor og far til et abonnement på Nativit YouTube? Jeg ved det ikke. Jeg ved, der er rigtig mange, der gør det. Jeg ved, der er rigtig mange, der har det. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at dele endnu mere. Så lad mig lige være høre det. Men lige nu nyder vi resten af valentinsdag, trods jeg er lidt upopulær hos den der dame lige nu. Fordi at jeg ikke kan holde hånden. Og det er kun en hånd, og det er lidt besvarende. Men vi er ude at gå, og nu skal vi hjem og have lasagne lige om lidt. Er det ikke rigtigt, Zoe? Hvem er det, der har bestilt lasagne? Nej. Det er nemlig dig. Så helt upopulær håber jeg ikke, jeg er.